Man skal leve livet, mens man kan. Nyde ungdommen, det er hvad man skal. Men jeg føler mig sløv, når jeg tænder min PC, og dag ud og dag ind sidder jeg og plagierer. Citerer akademikere, som ingen kender, men jeg har ikke tid til mine virkelige venner. Så Nietzsche og Wittgenstein og Habermas gør det ud for min omgangskreds og via filspars. I humanisten farer de den roser referencer, fodnoter viser mine kompetencer. Undskyld, sagde du noget, jeg er væk i det fjerne. Der er intet at gøre, jeg har speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Det er en dejlig dag at tage til vejledning i, men instituttet er lukket. Det er søndag, folk har fri. På kur en søndag, det må være et symptom på mit døgnrytme hverdag, weekend, oplysningssyndrom. Der er intet om klokken den er 4 eller 12. Jeg skriver uanfægtet indtil jeg går kold. Og selv når jeg sover på mit skrivebord, så drømmer jeg om stavefejl i fremmede ord. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Nu må I ikke tro, at det er så slemt. Hvad jeg plejede at lave i min fritid har jeg glemt. Den trælse dualisme har jeg overvundet. Jeg ved af erfaring, sind og krop er forbundet. Døgnet rundt foran skærmen fuld af kloge tanker, og snart melder stressen sig, at hjertet banker. Vibrationer i nakken, mine muskler er spændte. Mit hoved pulserer, mine håndled er betændte. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Speciale hjerne. Spiser frokost alene selv, hvis andre er til stede, for ingen forstår at til del i min glæde. Eller faktisk, så forstår de slet ikke mit sprog. Lige på 110, jeg er alt for klog. Jeg har glemt, hvordan man smalltalker, har ingen bud. Kan ikke tale om vejret, for jeg går aldrig ud. Det slår mig ikke om guld. Jeg skriver endnu flere sider, hvis livet udenfor min dør går videre og videre.